Gør vi det? Ja, kom. Tag det på. Nå, læg dig ned, Habitat. Habitat, læg dig ned. Og der ned med dig, du! Habitat? Læg dig ned. Du må ikke vende til Han står bag, men han har ikke så hårdt med væggen. Ja, prøv at høre. Han tog mig først, der kommer en politibil. Det er lige bare det, du stjålne Evo. Tag dem lige ned. Tag dem lige ned, før du tager med. Tag dem lige ned, før du tager med. Og så med kan jeg tage lidt ud. Ej, det der, det holder ikke. Ej, det er snyd. Boha. Jeg tager også lige 2 kender mig. Og du skal lige med, ikke? Med i partybøl. Du skal bare herhen, det er hyggeligt. Nå, kører du, Kasper? Ja, betjent. Vi kan også lige betale 40.000, så kommer du ikke med. Kommer ikke med. Ja, så skal vi nok sætte dig af. Ja, Ja, jeg har jo heller ikke. Vi kører bare nu. nå, men hvis så vil jeg få en til at betale i stedet for. Det er lidt for sent nu. Altså, han er jo 75.000 værd, ikke? Ja, det var ikke noget. Det er udmærket. Kasper, kan den her køre offroad? Ej, jeg behøver så seriøst at sidde ved siden af ham her. Jeg kan altså lige den maske der. Hvorfor er der en eller anden efter os? Det skal du ikke spørge mig. Og hvis du vil lige køre et sted væk, ikke også? Så kan jeg skaffe en penge. Altså, hvis du må have radio, så jeg kan få fat i nogen, der kan skaffe pengene. Så sætter jeg med her. Hvor fuck er vi på vej her? Det ved jeg da ikke. Jeg tror ikke, den kører herude. Hold da vand om. Jeg skal da sagtens køre her. Er I ude efter penge, eller ej? Jeg ved, det skal ikke være helt plan, men det her bare skal være det. Hvad laver ham der? Følge, hvad fanden laver du? Er det jer, I retard? Gå væk. Jamen, jeg ved ikke, hvad fuck Følge laver. Jamen, jeg skal da betjent han. Okay, drenge, skødfilm. Skal jeg virkelig til det der, mand? Jeg ved ikke, hvad fuck han er gang i. Har vi nogen plan med ham her? Jeg ved ikke, altså. Så bare ses ud. Hun drikker en bøde 40.000. Det er noget ved at stoppe her. Har vi nogen, der er sultne? Jeg er sulten. Sulten efter 75.000? Nå, jeg er også det. Men ikke lige på den her måde her. Vi har ikke nogen brug for at være. Kør lidt tilbage til Excite. Fuck at være herude. Hvad skal vi med ham her? Ja, jeg ved. I skal sælge mig til en prostitute eller noget. Jeg er Det er nok det nemmeste. Er du sulten, Cecil? Hvad er du sulten efter? Jeg er rigtig sulten. Det er jeg nemlig også. Og det er mig, der sidder ved sådan her. Der er en spriller inde. Vi kommer derop igen. Er I bare fortsat op ad vejen, eller hvad? Nej, vi Ja, vi hedder Excite igen. Jeg har noget til Cecil. Er der publikant til Cecil? Skal vi køre op til stedet? Ja, skal jeg have noget ud af mig, eller få rundt i cirkler hele dagen? Ja. Jeg tror, vi gerne vil lave det. Jeg er ikke helt sikker. Allerhelst, så vil jeg faktisk ikke sidde her. Jo, det vil du godt. Jamen, vi er bare lige ude på sådan en tur. Jamen, sagde I ikke noget med 40.000 eller sådan et eller andet? Jamen, du er 75.000, ja. Jamen, jeg er så meget værd. Og så har du flotte ben. Du ved godt. Så skulle aldrig have groet alt det hår. Ja, det røg om streg. Det får en skraber, når vi kommer der. Hvor fuck er vi vej her? Kommunen betaler mig. En græl. Hvad har I tænkt jer at gøre? Bare Jamen, så rundt i cirkler eller noget? altså vi kan også tage dig op, og så
tager vi reb om halsen på dig, og så smider vi Hvorfor dig er ud der over cykel klippen. bag os? Nej, okay. Det er en civil, der kommer bagved. Det er Tansalon. Skal vi ikke bare tage politiet? Jeg tror, han er alene. Jamen, det er civil, du ved. Ja, jeg tror, det var ham, der huggede emoen før. Okay. Det der er betjent, der sidder derinde. Det er en betjent. Der er to betjenter. Lol, de ligner civile på mig. Ah, der er to betjenter. Hvor skal jeg køre her, mand? Bare hoppe ud og bede mig om lidt sådan noget. Er I klar til at hoppe ud og bede mig om lidt sådan noget? Jeg kan ikke. Kan du ikke? Så skal det være ud af byen, fordi jeg er fucking FPS-blok. Bare tag den på Så kører vi hurtigt, den her vej. så bare lige hoppe ud og tage den på, og så komme over til os igen. Vi kan bare om i cirkel. Åh nej. Åh gud. Behøver de virkelig at gøre det der? Jeg håber ikke, de viser mig for min. Åh gud. Har du på, Mads? Hvad har jeg på? En maske. Hvorfor er der en helikopter efter os? Jeg har ikke en Hvad maske. fanden har du sagt til dine venner? Fuck det, det er lige meget. Øj, det er en politibetjent. Ja! Det er to af dem. Ej, to politibetjent. Så skal det være nu. Politibetjent. Jeg blokerer vejen. Den er har lige fuldvalgt. Hjælp, jeg gidsel. Læg jer ned, betjente. Læg jer ned. Jeg er gidsel. Det er lidt hot. Jeg bliver help. De hissige. Hvem er den auto der? Jeg ved ikke. Du skal bede dine venner om at fise af. Hvorfor er der også en helikopter også? Det er en politihelikopter. Og siger du det? Nej. Og vi vender lige om, fordi her der kommer vi op ad bakke. Det skal vi ikke i den her. Ej, det kunne da være sjovt. Vi vender lige kareten, ikke? Altså, hvis der er én ting, den er bus ikke er, så er det en karet. Hvad snakker du? Skal du da ikke bestemme? Jeg vil nok sættes... Hvem er det, der flyver chopper? Ingen idé. Vi ved ikke, hvem der er Audi. Jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde det. Giv mig Ja, 4 skud sådan ned. En lang bil. Der er Audi'en. Har de Jeg lagt, synes, jeg ligger har på de den lagt kanal her spike nu. strips nu? Har du set Silater på kanalen? På radio. Fra Mads Spot. Altså, lige så ud af mig, bare køre rundt. Jeg tror, vi gerne vil finde ud af et eller andet. Hvad er det, du ikke fatter ved partybus? Vi skyder fra helikopterne. Skud i fald. Når man har betjent, jeg håber, Åh, vi skyder fra chopper. Prøv at give mig Så fed. der er skud og plaften ned. Så gå ud og plaften Ja. ned. Må vi godt skyde dem nu så? Ja, vi vil Ja, gerne måske der er bedre. Prøv at stoppe, så gå ud og plaften helikopter. Ej, ikke her. Vi to, vi gidsler sammen, okay? Ja, lad os lige stoppe og bare plafte en helikopter. Hvorfor skyder den efter os? Vi bliver holdt fanget. Det er nogle grimme gutter, Er vi sikre på, at der er helikopter? der er pony-chef. Ja, det kommer op. Der. Det er fucking hurtigt, det vil jeg valgt. Ja, I skal bare. Ja, men ikke her. Ja, ikke. Hent op ved tunnel. Drenge, skal vi... Jeg hopper ud og så plafter. Ja, det er bare vagt. Jeg tror, vi skal starte med at gøre det. Det kan ikke være helikopteren, der skyder, fordi hvis I sidder med en betjent, der sidder to i bilen, så er der kun en, der flyver den helikopter der. Ja, men ja, så er det en civil helikopter, du er ikke en politihelikopter. Jeg ved ikke, hvor det skyder. Der er vi 100 på, det er den. Skal jeg stoppe der under broen? Ja, prøv at stoppe, se hvad det gør.
Jamen, du er ikke frivillig. Nej, jeg købte det her selv. Det er det pul. Ud af den bil. Ud af bilen, ud af bilen, ud af bilen, ud af bilen, ud af bilen. Lol, jeg one-tapper ham. Lol. Jeg one-tapper ham. Lol. Yes. Så er det one-tap, det var igennem. Blev du ikke ramt, Kasper? Jo. Jo, jeg skød ham igennem dig. Nej, jeg skød ham igennem dig, Kasper. Nej. Au. Det var en kugle, og jeg skød igennem Kasper. Jeg skød igennem Kasper. Nej, jeg har en GoPro. Nå, har de sparket